Velkommen til Alpaca Camp. Nu skal jeg vise dig lidt rundt. Alpaca Camp det ligger jo i Alpaca Park. Campen er i år sammen med vores dejlige hopper. Vi har Mercedes her, hun har travlt med at spise. Så har vi Agnes, det er Mercedes' datter. Så står Mira her. Hun er datter af Elvira, som står her. Og så har vi Momo herinde. Og Frida. Og helt ude i baggrunden her, der står Dolly. Dolly, hun er flokkens leder og mor til Elvira og Mercedes. Men nu skal jeg vise dig faciliteterne også. Det vigtigste er selvfølgelig alpakaerne, men det er meget rart at vide, hvad det er for et sted, man skal bo. Her har vi badeværelset, håndvask, så har vi her toilettet. Det er multoilet. Der er også adgang til, at man kan gå op på det rigtige toilet, hvis man vil, men multoilettet står her i campen. Så har vi shelterne. Her er den ene shelter. Vi går om på den anden side og ser dem udefra bagefter. Her står den anden shelter, her om bag ved træerne. Og de ligger jo begge to, så de har den her virkelig skønne udsigt over sø og mark og selvfølgelig alpakafolde. Så har vi bålhytten herinde, som jeg lige vil tage jer med indenfor en gang. På vej ind i bålhytten her, der møder vi også lige her vores jordkøleskab. Og så går vi ind her. Vi har en pejser og en skorsten, så man slipper for at sidde i røg og damp herinde. Der er rindende vand, koldt vand, drikkevand, udvalg af køkkenudstyr, de mest nødvendige ting. Pinde til at riste skumfiduser for eksempel, det er vigtigt. Vejledning til, hvordan man laver kaffe over bål. Så er der selvfølgelig altid masser af godt brænde. Det skal man bruge. Borde og stole og så videre. Og så har vi jo her udenfor vores bålsted. Det er hegnet ind af sikkerhedsmæssige årsager, for at alpakaerne ikke skal kunne komme til at gå derind. Der er et bålfad med en rist, og så er der sådan en tromle fra en vaskemaskine, man kan sætte over og bruge som bålfad i stedet for, hvis det er en af de dage, hvor det blæser mere. Ja, og ellers, jamen, så har jeg jo bare omgivelser. Her kan I se, det er måske lidt langt væk, jeg prøver at zoome lidt ind, det er svært. Herude, der går hele flokken af valakker og hingste. Og der er også god mulighed for at gå rundt via vores stier rundt om foldene der, hvis man vil rundt og kigge på dem. Og ellers, jamen, så er det jo bare at nyde udsigten. Hygge sig. Masser af plads og luft, så langt øjet rækker. Og på den anden side af campen, altså der hvor vi kom ind, der ligger skoven. Og den har I også rig adgang til at gå rundt og kigge på og udforske. Så det var Alpaca Camp i de nye omgivelser. Alpaca Camp er jo altså flyttet ud i Alpaca Park og blevet en integreret del af det. Så hvis du vil sikre dig en plads, der er rift om pladserne, skal jeg sige, der er allerede booket en del, så er det ved at være tid til at gå ind og booke din tid.